du har jo fortalt ganske meget om gæsterne, der ankommer her. Jeg kan fortælle, at på vores hjemmeside dr.dk/dronning, det som står her i bunden af skærmen, der kan man gå ind og finde netop lister, gæstelisterne, og se, hvem er det, der er med til fødselsdagsfesten, fødselsdagsmiddagen på Fredensborg i aften. Man kan i øvrigt også gå ind og gense eller se klip fra tidligere i dag. Hvad skete der i morges? Hvad skete der til middag? Karikturen gennem København, festen på Københavns Rådhus, alt sammen på vores hjemmeside, hvor adressen står her i bunden af skærmen. Og nu kommer netop bussen, forventelig bussen med flere af de kongelige gæster inde fra Amalienborg. VIP-bus. Det er det. Det er i hvert fald ikke et fortasket navn lige her, tror jeg. Det er meget very important. Ja, det er vigtigt. Det ligner busvogn, og det ligner også dronning Beatrix af Holland, der sidder forrest. Nu spiller så Tambourkorpset. Der er en musikalsk markering nu, hvor den kongelige VIP-bus ankommer. Her kommer Jens med fanen. Det er ikke fordi der er en fanemarch nu. Det er jo en særlig hilsen, kan man sige, til de kongelige gæster. Ja, det er det der. Nu kommer først adjutanter og folk fra hoffet for at være til at tage imod her. Jeg kan se, at det er dronning Beatrix Holland, som kommer ud først, bliver ud af bussen. Det er jo heller ikke, altså, når de er vant til at sidde i de her fine biler, og der skal man lige passe på, når man stiger ind ud af en bus. Der er nogle trin ned. Hollænderne er nok nogle af de eneste, vi ikke rigtig er familie med. Kong Konstantin og dronning Anne-Marie, og dronning Anne-Marie med Cartier-diademet, som hun har arvet efter dronning Ingrid. Og bagved kommer storhertugparret for Luxembourg, Henri og Maria Therese af Luxembourg, som er familie. Storhertugens bedstemor var dansk prinsesse, og her kom prinsesse Benedikte fra Trækart, prinsesse Benedikte med familien, Susanne Wittgenstein Berlegaards diadem, strålediadem. Bagved kommer deres søn prins Gustav og hans forlovede Karina Axelsen. Også med et Berlegaard-diadem, lånt Berlegaard-diadem. Prins Joachim og prinsesse Marie. Det ligner prinsesse Maries familie. Hofdame Sisse Foss kommer her. Der er gæster ind. Det var den første bus. Spises, og så kommer processionerne fra 2030. De formerer sig, det hedder havesalen. Her har vi så alle tronfølgeparerne på vej igen, spacerende fra kancelli til slot. Og de processioner vil være ligesom vi så på Christiansborg forleden, altså en procession med kronprinsparret, prins Joachim og prinsesse Marie, som ceremonimesteren leder, og så kommer den store hovedprocession til sidst, regentparret, ledet af hofmarskal Søren Hasson Christ. Nej, det er ikke for længe siden. Uwe Ullerup. Og her altså den yngre generation, kronprins Frederik og kronprinsesse Mary, har haft dem alle sammen på besøg i kancellihuset, som vi ser der bag dem, og så kan de følges til fest. En af de sidste sammenkomster, de kan holde kronprinsparret, fordi de flytter jo ind i det her nyrestaurerede superpalæ midt i København, som kronprins gang sagt, jeg bor i en rundkørsel inde i København. Og det gør han så snart med sin familie. Så bliver der i hvert fald plads til nogle større sammenkomster.
Og faktisk har mange af gæsterne i aften været inde og kigge på det her nye palæ, Frederik Lottnes palæ på Amalienborg. Det var en del af formiddagens program, at gæsterne, både de kongelige og de øvrige gæster, kunne komme på guided tur i det nye palæ. Jeg skal også lige sige om mændenes tøj, når du går i smoking, så er det altså blanke sko og frem for alt ikke noget med hvide sokker. Hvide sokker på. Nej, det er der jo netop ikke, fordi det er yngre mænd med stil. Men Jes Kronprinsparet forlader jo ikke Fredensborg fuldstændigt. Amalienborg bliver jo en vinterbolig. Men det er spændende at se, hvor de så foretrækker at bo, for det er jo sådan lidt individuelt, om de nu kun bor minimum, eller flytter mere og mere, ligesom regentparret gør herop til Fredensborg og også til Marselisborg og mindre Amalienborg. Jeg ved godt, det ikke tilkommer mig at mene noget om kjolerne. Jeg er bare nødt til at sige, at jeg synes, at den svenske kronprinsesse Victoria ser helt fantastisk ud. Jeg er også lige til at sige, at jeg synes også, det der er meget skønt, det er, at der er meget Hollywood over det. Altså, Jamen, jeg sidder og tænker, at det ligner noget. Det kunne lige så godt være en Oscar-uddeling, ikke? Altså, det er et super godt billede på den yngre generation og den mode, vi har talt om, som er blevet mere moderne i det her regi. Altså. Med stænk af Juventus. Jo, men så viser de også talje, ikke? Og det gør man jo også meget i Hollywood, ikke? Altså, man viser den der fine, lille talje. Hvis vi endelig skal på det, så ikke mere ældre. Det er helt ærligt. Jo, for Juventus er i sort og blåt. Nej, Juventus er i sort. Og det skal jeg overhovedet ikke gøre og klog på i spørgsmål. Inter er i sort og blåt. Nå, jeg synes ikke, der er ret meget fodbold over deres påklædning. Vil jeg sige. Men her er der også et eksempel på et print, som er altså både modet i den her sammenhæng, men også igen altså super moderne og meget ungt. De er i hvert fald enige om, at asymmetri er godt. Det er en god tendens. Lad os smutte en tur ned på Slotsgaden, som vi har i billedet her, ned til dig, Winnie Laursen. Ja, fordi hernede, der gik der simpelthen et sus igennem mængden.